Goddag, jeg hedder Mona Lisa. Hvad så der? Tjek mig lige på billedet. Er jeg ikke nice? Som i det er jeg en mand. Jeg er bøsse. Og det er sjovt. Jeg nyder at spise donut og blive tyk og fed, som en politibetjent i Amerika. De spiser donut. De spiser lort. De spiser pøl. De spiser røv. Og sådan er det. De kan ikke gøre andet. Ja, hvis I skal ind og se mig, så skal I nemlig ind og kigge på det er Ultra Mona Lisa-røven. Og det gør I rigtig glade. Eller kan man kalde det for... Nej! Vi kan ikke gøre andet end at dræbe en kat. Goddag. Hvad så der? Som I kan høre, er jeg et monster. Her er Mona Lisa. Hej. Jeg spiser pomfritter. Smager godt. Jeg skal pille bussemand. Du.